Prøv at virkelig at kigge i øjnene her. Er det godt? Fantastisk. Nej, det er godt. Sådan der. Mine damer og herrer, velkommen til endnu en episode Hvad kan jeg blive? I dag er jeg taget på Idrætshøjskole her i Sønderborg, hvor jeg mødte dig, Anders. Ja, jamen velkommen til. Tusind tak. Du går her på Idrætshøjskolen Sønderborg. Og altså, jeg skal jo følge dig i dag. Jeg skal være lidt på højskole i dag. Mm. Lige nu der er der lidt mørkt her udenfor, fordi altså, klokken er kun lidt over 7 om morgenen. Jeg er stået tidligt op. Sådan er det på højskole. Jamen, vi står tidligt op. Mm. Der er morgenmørk klokken 7:15. Så er vi bare klar op til en god dag. Sådan. Hvad skal der ske i dag? Jamen, vi skal lidt forskelligt. Vi skal starte med ned i foredragssalen, ned og have lidt fælles sang, og så kommer der nogle aktiviteter her i eftermiddag. Ja. Hvor vi skal ud på noget mountainbike og noget high rope, og så er der måske noget bålhygge til aften. Vi skal ud og være aktive og hygge os. Yes. Det bliver mega godt. Velkommen til. Jeg bor lige herinde. Okay. K4. Og du har en roomie. Jeg ligger og sover. Må vi gå med ind? Godmorgen, Tobias. Skal vi ind og se, hvordan I bor? Må vi komme ind nu, eller hvad? Ej, du må godt lige få en chance. Tak. Og godmorgen. Ja, så må du hellere føre. Yes. Der har vi. Der er Tobias' værelse. Ja, det er mig og Tobias' værelse. Det er her, hvor vi sover, og hvis vi lige har brug for lige at trække lidt tilbage. Ja. Lige få en lur, eller bare lige sidder lidt. Selvfølgelig. Altså, det er jo, jeg har jo selv gået på efterskole. Ja. Det er jo lidt den stemning, jeg får her. Ja, det er det. Udover, at jeg kunne forestille mig her, der er sikkert ikke altså lige så mange regler, fordi altså det, folk er jo voksne, når ja, man går her. Ja, lige præcis. Vi må også stort set, hvad vi har lyst til. Ja. Altså inden for skolens rammer. Ja, selvfølgelig er der nogle regler på en eller anden måde, men... Men altså, vi må ja, næsten lige, hvad vi har lyst til. Ja. Hvis bare vi spørger om det først, og så er det sjældent, at vi får et nej. Fedt. Jamen altså, højskolesangbogen er fundet. Jeps, det er den. Og så skal vi op i foredragssalen. Så ja. Skal vi lige have gang i stemmerne. Vi skal lige have gang i stemmebåndet. Vi skal ned og synge lidt det til morgensamling. Og det er her, hvor vi alle sammen lige mødes. Lige ja. For, ja, lige vågner alle sammen. Genialt. Det gør vi. Der er jo plads til os alle sammen herinde. 170. 170 elever er der plads til. Sådan. Godmorgen, Saxtoft. Jamen altså. Så sidder alle eleverne her. Jeps. Jeg kan huske, at jeg gik på efterskole. Så jeg gad sgu ikke at synge. Men, det vil man gerne her. Man får sådan en fællesskab. Ja, det gør man. Godt, man skal rejse sig op. Starter vi lige med en udstrækning her. Det gør vi da. Ej, Jeps, sådan der. Oha. Er det godt? Fantastisk. Nej, det er godt. Sådan der. Så tager jeg haven herovre nu, Anders. Yes. Hæften start på morgenen, nå. Ja, det er lækkert. Så er vi i gang. Så er vi i gang. Altså, jeg kan jo allerede nu, og det er ikke bare noget, jeg siger. Men jeg kunne mærke den her ånd, man sådan havde, da man også kunne på efterskole. Ja, lige præcis. Morgensamling. Det var morgensamling. Sådan. Så er vi klar til en god dag. Nu er vi klar. Det bliver yes. Lyst udenfor. God energi. Yep, lige præcis. Sådan. Dejligt. Jamen, skal vi ikke få lagt dem her, og så i gang med jo. Det første? Nu er vi gået ned i, jeg kalder det gymnastiksalen. Er det også det, I kalder det? Det er frihedshallen. Frihedshallen? Frihedshallen. Nu skal vi have lidt fællesdans. Jamen, nu skal vi nemlig danse. Så det bliver dejligt nu? Jamen det tænker jeg også, og det er jo det, vi er alle sammen på lige fod, ikke også? Der er nok mange, som ikke har prøvet at danse så meget før. Altså du danser i strømpesokker? Ja, jeg tager det synes jeg også, det sætter ligesom standarden på en eller anden måde. Ja. Vi springer ud i det. Det, ja. Det skal man være på en idrætshøjskole, det er det, kunne jeg forestille mig. Vi springer ud i det og ser, hvad der sker. Lige nøjagtigt. Tager det, som det kommer. Det gør vi. Det er virkelig også dansetøjet, jeg har fået på, ikke? En hvid buks og en strik. Det bliver spændende, det her. Ej. Det er ligesom til CrossFit, det her er hele appen jo. Er det hverdag, I gør det her? Nej, det er jo lidt til særheden af det okay. Her. Okay. Jeg stoppede bare. Øj, hold kæft, hvor du fører mig. Wow! Får vi lige at... Skal vi tage og lave lidt dans? Nu er vi ready.
stille op her. 1, 2... Nej, jeg kan overhovedet ikke noget at tælle. Nej. Okay. Ja, nu har vi den. Men jeg prøver virkelig at kigge i øjnene her. Vi skal holde øjenkontakten. Ej, du er god, mand! Så skal jeg love for, at vi fik danset. Det gjorde vi. Altså, vi fik gang i det hele. Vi blev virkelig rystet igennem, rystet sammen. Nu er vi klar til en ny, frisk skoledag. Lige præcis. Og nu siger jeg skoledag. Altså, det er jo ikke sådan, I har boglige fag på den her højskole. Nej, det har vi ikke. Vi har aktive fag. Mm. Det er ligesom ideen med en idrætshøjskole, at vi er aktive, og vi er ligesom sammen om de her aktiviteter. Jeg ved, at nu der skal vi ud og sejle. Mm. Vi skal på det, der hedder Hobbycat, som er en form for katamaran. Der er plads til 4 personer på, så det bliver godt. Sådan. Og er det sådan et af dine fag? Altså, har du selv valgt, at du gerne vil have sejlads som en af dine fag, eller hvordan foregår sådan noget? Vi vælger 4 forskellige fag. Mm. Hobbycat, det er en af de idrætsfag, vi har, hvor vi også blandt andet har beach volley. Ja. Så har vi speciale fag, som er sådan noget som adventure race. Ja. Og så har vi nogle almene fag, som er sådan fokuseret på udvikling af, sådan, af personen selv. Ja. Og sådan lidt dynamikker i samfundet og sådan noget. Så det vil sige, at fordi du har valgt idrætsfag, så i dag der skal du ud og sejle, og så kan det i princippet være i morgen, der skal du spille volley? Lige præcis. Lige præcis. Så har man speciale fagene, det er 3 gange om ugen, og idrætsfagene, det er 2 gange om ugen. Det må også være fedt, altså lige at have et halvt år eller et helt år, altid efter hvor meget man vælger, og så lave sådan noget her hver dag. Det er det. Altså det er super, super fedt. Og det er jo for alle niveauer. Altså det går lærerne virkelig op i, at det skal være for alle. Altså det er lige meget om du bare har lyst til at prøve noget, som du aldrig har prøvet før, så bygger de det op, så du kan være med. Det kunne jeg godt mærke. Jeg synes ikke helt, jeg kunne være med på dansen dernede. Men jeg kunne godt mærke, altså der var forskellige niveauer. Lad mig sige det sådan. Ja, lige præcis. Helt sikkert. Jamen prøv at høre, skal vi ikke klæde om og så hoppe ned til vandet, som jo ligger lige hernede? Jo, det gør vi. Og så skal vi ud og sejle. Det er jer, vi skal ud og sejle med. Hvor er det stærkt. Jeg tager min ven Rasmus med. Jeg har fået lov til at komme med. Hej. Rasmus. Jeppe. Hej. Karoline. Rasmus. Det er den der... Den er egentlig klar. Den er klar? Fedt. Og altså, er I erfarne sejlere? Eller... Nej, IHS. Okay. Nå, okay, stærkt. Så er den i vandet. Yes. Genial. Jamen, så er vi ude at sejle, og altså, der er jo selvfølgelig en lærer med ude lige nu. Han sidder bare i den båd, hvor I sidder lige nu. Og altså, I er jo rimelig selvsejlende. Det er jer, der gør det hele. Jeg har ikke set lærerne blande sig overhovedet endnu. Men det er noget, I lærer på skolen. Ja, altså, det er noget, man de gerne vil, at vi bliver så selvstændige i vores fag som muligt. Og man kan mærke allerede ret tidligt, at det giver os meget ansvar. Det synes jeg er ret fedt. Jamen altså, det er da meget hyggeligt med sådan en lille mandagstur her. Jamen det er det. Det er mega hyggeligt. Og ja, det er jo skolens hobbykat, ikke også? Og den får vi jo låne, hvis vi har lyst til det. Også uden for timerne, hvis man kan sige det på den lige måde. Lige præcis. Når I har fri. Og det er det samme med, at vi har racercykler på skolen her, og mountainbikes og kajakker og alt muligt beachbanen, hvor vi også bruger. Altså det er, hvis først spørger læreren, så er det sjældent, vi får et nej. Nu kan det godt være, at jeg har krydset Atlanten. Det kan man ikke se på mit sejlads. Vi prøver at få lidt mere fart på, end hvad vi har nu, men det er svært, for der er ikke så meget vind i dag. Sådan der. Det er også meget fedt, fordi jeg har for eksempel fået duelighedsbeviser fra NADE igennem skolen. Ja. Og vi har ligesom vores lærer, som har hvad kan man sige, viden og til at give os den, og så har vi bådene. Som vi kan låne og lære at sejle. Og så ender det hele ud i en teoretisk prøve og en praktisk prøve. Og er det noget, I kan vælge at tage i undervisningen? Ja, det er undervisningsforløb. Okay, helt klart. Så mens der er nogle andre, der har haft bålmad, så har jeg siddet der og leget med søkort. Stærkt, okay. Sammen med navigation og sådan nogle ting. Ja. Helt sikkert. Nu har jeg fået mit duelighedsbevis. Det synes jeg er meget fedt. Nå, det er sgu da meget stærkt lige at få det samtidig med, at man er ude og hygge sig på højskolen. Ja. Så har vi sgu været ude at sejle. Så skal vi lige have båden op, og så skal vi op og have tørt tøj på. Sådan der. Stærk. Så imens de er ved at tage sejlet ned, så tænker jeg, at vi hopper vel i bad. Nu skal vi ikke det? Jo, lige præcis. Ja. Og så er der noget frokost. Så er der noget frokost. Vi er klar til det. Får I god mad her? Vi får super god mad. Altså, det er varm mad til frokost. Okay, det er lækkert. Ja. Hvad med til aften? Der er også varm mad, selvfølgelig. Også varm. Okay, så to gange varm mad. To gange varm mad. Det kan vi godt lide. Ja. Skal vi hoppe i bad og så op og spise? Det tænker jeg. Det gør vi.
Så har vi altså fået hjelm på, vi har fået seler på. Yep. Vi står ved nogle træer, og skal vi op i trætoppene. Vi skal derop. Det skal vi nemlig. Herude i parken ved skolen, der er der en masse forskellige muligheder for aktiviteter. Hvad hedder det her fag, vi skal til nu? Adventure Race. Adventure Race? Det er en del af Adventure Race. Okay, det bliver skide godt. Er det nøjeren? Det er grineren. Det er fedt. Nu har vi lige fået noget instruktion i, hvordan vi skal bruge det her. Nu skal vi altså lige gennem sådan en lille prøvebane her. Og altså, du er jo pro. Du går jo på det her fag. Du har jo det her fag. Jeg har prøvet det før, ja. Du har prøvet det før. Ja. Så jeg tænker, du må lige guide mig lidt, ikke, hvis det er. Jo, det skal jeg nok. Vi starter med den der. Lige præcis. Er vi enige om? Nu rører jeg lige gennem den her prøvebane. Bliver lige tryg i det. Og så skal vi op i højden og ud på den rigtige bane. Nå, jo. Var det ikke sådan her? Så kører vi. Altså at være på højskole, sådan her. Altså man hygger jo bare. Det er jo ren hygge at møde folk og klatre og udfordre sig selv. Og, altså det lyder virkelig som en reklame, det er det også, men det er ret fedt. Øj! Hold kæft, den er hård, mand. Det var første forhindring. Jeg vil sige, at den starter altså hårdt ud. Man starter bare med at blive fuldstændig tilsyret i armene. Men nu er vi i gang. Er du klar, Anders? Er jeg det her uden at... Den er nøjere end den her. Okay, det gør du bare pro det der. Der er jo nogle af de andre elever, som simpelthen gør det her med bind for øjnene. Der er jeg ikke helt endnu, men altså, giv mig et par uger. Øj, der kom altså svingen på. Det er også vildt at spørge dig her, mens du er ude at køkken. Men altså, hvorfor tog du på højskole? Jamen, jeg tog på højskole for at have det fedt. Altså, det er jo derfor, man tager på højskole primært, synes jeg i hvert fald. Det er for at have det fedt. Ja. Altså, det der med ikke at have fag, men bare lave, hvad man har lyst til. Og være aktiv med andre, som har lyst til at være aktiv også. Og så også altså rejser. Der er jo rejser med højskolen, ikke også? Ja. Hvor skal I hen? Vi er lige kommet hjem fra Kreta. Mm. Der var vi nede i 8 dage. Og så her efter opholdet, der er der en tur til Tanzania og Zanzibar. Okay, stærkt. Så der er 2 uger dernede. Tanzania skal du glæde dig til. Jeg har ikke været på Zanzibar, men været i Tanzania. Ja. Det er vildt. Det andet ophold, der er der jo to andre rejser. Der tager de til Alperne. Ja. Og så tager de efter det, så tager de til Island senere på opholdet. Okay, og grunden til, at du siger, at det andet hold, det er fordi, der er et forårsophold, og så er der et efterårsophold. Lige præcis. Ja. Lige præcis. Okay. Det giver jeg mig ud her. Yes. Altså, jeg håber, I kan fornemme det. Jeg tror, vi er 10 meter op eller sådan noget? Ja, det er nok deromkring. Deromkring. Der er sgu langt ned. Jamen, nu skal du derover. Over til rebet derover. Over i det store net. Ja, så det er vigtigt, at du bare lige du skal hoppe til, fordi ellers kommer du til at hænge os til svinge derude. Hvad hvis jeg strander der? Så skal der kigge ind igen. Okay, du har mig. Ja. Skal vi bare gøre det? Yes. Jeg har den! Præcis. Ja, ja. Og så skal jeg herover. Jamen, fra den ene aktivitet til den anden. Yep, det var high roping. Det var det. Nu står den på mountainbike. Nu står den på mountainbike. Så skal vi ud på det. Altså, hvor mange af sådan nogle fag her når man i løbet af en dag? Et fag per dag. Et fag per dag, okay. Ja. Så vi har bare pakket den op i dag? Ja, lige præcis. Helt klart. Der er nogle fag, hvor man har sådan stille og rolige fag om formiddagen, og så er vi aktive om eftermiddagen. Og altså, I er jo meget udenfor, fordi aktiviteterne er sådan her. Ja, lige præcis. Men hvad så, når det bliver vinter og sådan noget? Vi er højskoleopholdet delt op i 2 perioder, ja. Hvor den første periode, der er vi udenfor. Aktiviteterne er primært udenfor og derefter, og så når det begynder at blive køligere, så tager vi aktiviteterne indenfor i stedet for. Okay, så det skifter lidt? Ja, lige præcis. Ski godt. Jamen altså, alle de andre de er klar på mountainbike her foran os, så skal vi ikke køre? Jeg tænker, vi smutter med. Ja, det gør vi da. Så kører vi!
Vi kommer tilbage til skolen. Det er vi. Og altså, det har jo virkelig været en action-packed dag. Ja, der har været gang i den. Men det er vel ikke sådan hele tiden? Nej, det er det ikke. Vi prioriterer også det, at man skal ned i gear og sådan ligesom lige mærke, at man lige sådan, det er en højskole, så man må gerne huske hyggen. Selvfølgelig. Så nu skal vi hygge lidt? Det skal vi. Ja. Nu skal vi have lidt snobrød. Sidde rundt om bålet. Ja. Det lyder dejligt. Der er også fag, hvor man gør det, ikke også? Ja. Sådan noget som krea, hvor man sidder og laver lidt forskellige dilemmaer eller noget musik. Ja, eller keramik sidder, og ja, lige præcis. Sidder og hygger lidt. Okay, helt klart. Jamen, der sidder allerede mange af de andre. Jeps. Så det er da bare at join. Det tænker jeg. Lad os gøre det. Find lidt snobrød. Selvfølgelig. Nej, altså jeg prøver. Det har jo virkelig været hyggeligt i dag og sjovt. Men jeg tænker også, der er vel en mening med noget undervisning. Altså, hvad føler du, du får med, når du har været til undervisning, de forskellige ting? Vi får sygt meget med. Altså, nogle af fagene, sådan noget som alt i vand. Altså, du bliver trænet op til i faget at kunne tage en livredderprøve. Okay. Så du kan åbne svømmehallen for de andre elever. Ligesom skabe nogle gode rammer, nogle oplevelser med noget fællesskab. Ja, fedt. Og det er jo bare super fedt. Også, altså, og det er jo lærerne også, som har nogle vildt gode kompetencer, som de giver videre til os. Vi har nogle lærere, som har været med til at træne nogle landshold for eksempel. Mm. Og nogle, der har vundet noget DM og altså, kørt nogle internationale ting og sådan noget. Ikke også? Ja. Så det er virkelig, virkelig kompetente lærere, som ved, hvad de laver, og virkelig bare kan give det videre til os. Ja, hvor stærkt. Altså nu er det jo en mandag. Jeg har været på besøg på det mandag i dag. Og der er jo selvfølgelig i gang i en masse undervisning og sådan noget. Men hvordan er weekenderne her? For I bor her jo stort set altså alle ugens dage. Det gør vi. Altså vi opholder os her på skolen hele tiden. Og weekenderne, de er sådan lidt delt op. Der er nogle weekender, hvor vi har sådan caféer, hvor det bare er lidt hygge, en par øl og sådan noget. Og så er der nogen, som er fokuseret på idræt, hvor der ikke er fester. Mm. Og så er der også nogle store event-weekender, hvor vi virkelig, der giver vi den gas, der er fester og tema-weekender, hvor det er tema en hel weekend og så videre. Helt klart. Mega fedt. Altså, jeg synes, vi lige helt til slut her skal smage på det her snobrød. Det synes jeg også. God idé. Jeg har brækket et stykke af. Jeg har også godt nok lidt mindre stykke. Skål men, i snobrød. I snobrød. Vi prøver. Mit er lidt råt. Ja, men det kunne også godt have fået lidt mere. Ja, jeg tænker, du kan øve dig på det her brød resten af dit højskoleophold. Ja. Så må jeg gå hjem og gøre det. Ja, det tænker jeg. Jeg har lige et par gange mere, jeg kan øve mig på. Du har lige et par måneder endnu. Ja. Tusind tak for, at jeg måtte følge dig i dag. Velbekomme. Hvis nu du her til sidst lige skulle komme med et par ord på, hvorfor du synes, at folk derude skulle tage på idrætshøjskole, hvad skulle det så være? Jamen, jeg kan sige, at jeg gør det meget kort. Mm. Jeg synes, man skal tage på højskole for at blive mærket for livet. Altså, det er så simpelt, jeg kan gøre det. Mærket for livet, det er... Det er hermed givet videre. Det synes jeg, det rammer. Ja, rammer rimelig bredt, og det fortæller ligesom lidt om den her højskole. Lige præcis. Helt sikkert. Jamen, prøv at høre, tusind tak for i dag. Det selv har været mega, mega spændende. Og tusind tak til jer derude. Jeg håber, I synes, det har været spændende. Hvis I kunne tænke jer at læse lidt mere om den her idrætshøjskole, så klik på linket ned i beskrivelsen. Og så ses vi bare i min næste video.